Vi har lavet en dokumentar om produktet Silik. Bang! Og vi har tænkt os at interviewe forskellige folk fra forskellige folkefærd fra forskellige steder i Danmark. Hvad de synes om produktet? Lad os se at komme i gang. Hvad synes du om Silik Bang? Det er helt fantastisk. Hvad synes du om produktet Silik Bang? Det er rart. Hvad synes du om Silik Bang? Hvad har jeg sagt? Intet svar. Nej. Hvad synes du om Silik Bang? Den er god. Hallo? Hvad synes du om Silik Bang? Hvad synes du om Silik Bang? Du om Silik Bang? Henter svimmer lige. Ja, jeg spørger. Hvad synes du om Silik Bang? Hvad synes du om Silik Bang? Hey, I to! I stop her! Hvad synes I om Silik Bang? Hallo, hvad synes du? Med en lille blødbolle. Som sagt, et godt og solidt produkt.